Jamen, goddag. Velkommen til... Jeg skulle lige sige goddag og velkommen til Hagen Kars. Jeg har været for meget sammen med Niels. Velkommen til Køkken Fandango. Floyd Brand Brølme. I dag, der skal vi genbruge lidt. Og det er altså ikke fordi, jeg er doven, men det er bare fordi, det skal man også huske, at når man laver mad, så skal man også huske at bruge de ting, man har lært. Den hurtige serien. Hey, det er dem, jeg lavede til panna cotta. Solbær, som er marineret i en lille smule honning. Det har I prøvet at lave før, og ellers så tænker jeg, at vi kan lave det link i videoen. Så er der sådan en crumble ting her. Det er faktisk fuldstændig en til en, den crumble, der var oven på æblekagen. Den skal jeg også nok lave et lille bitte link til. Det er sindssygt nemt at lave, så jeg gider ikke vise det igen. Sådan det bare. Og så skal vi faktisk lave en, det er min absolutte yndlingsting. Jeg er en kæmpe mæssig sukker for mælkechokolade. Så vi kommer til at lave sådan en helt vildt nem dessert, hvor det består af tre elementer. En mælkechokoladecreme, nogen vil sige ganache. Ej, vil man det? Nej, det vil jeg ikke. Det er en creme. Super duper nem. Og så bruger man den her crumble, og man bruger sine bær. Og det er altså, det er sådan en 10 minutters arbejdsting. Der er ikke rigtig noget i det. Det er virkelig, virkelig nemt. Så det vi ligesom starter med, det er, vi tager en skål og en vægt. Og så kan man sige, hvorfor tager du sådan en kæmpe stor skål, René? Din store bøv. Og det gør jeg altså, fordi at jeg ved, at jeg skal piske den her chokoladeting senere. Så derfor så kan jeg lige bare lave det. Spare opvask, lave det i en skål, hvor jeg ved, at den kan jeg piske i. 200 gram af det her. Så skal vi bruge 500 gram piskefløde. Og det her, det er altså mælkechokolade. Det her, det er sådan en 33,5%, om det er 35 eller 36 eller whatever. Det kommer så ikke så nøje. 500 gram fløde. Og det er sådan set det. Så det, der skal ske nu. Og det er det, der er til den her. Nu luner vi det her. Kun, altså, det skal ikke koge eller noget. Det skal bare være varmt nok til, at chokoladen kan smelte i det. Så hælder vi det over chokoladen. Rører chokoladen ud. Køler det af. Og når det er helt koldt, så kan man piste op. Sådan en helt let, luftig, lækker creme. Bang, så får man klatter det. Bang med krømmel. Bang med bær. Verdens nemmeste sæt. Så nu sætter jeg lige ham her til at varme, bare lige en lille smule. Jeg kan godt huske, at man lige skal bare tage... Man må ikke piske for hårdt i det, men tag lidt piskeris alligevel, bare lige rør, så den ikke sætter sig. Jeg vil gætte på, at den er 60 grader. Den behøver altså ikke være varmere. Jeg tror også godt, mindre kunne gøre det. Hælder jeg bare det nedover her. Vups. Væk med dig. Og så rører jeg bare sådan lige så stille, sådan lige at chokoladen smelter. Jeg har været til sådan en familiefest i går, så jeg har sådan en, jeg har alle de der sange på hjernen. Du ved, der bor en bager. Altså, mest fordi det var de der festsange, der var skrevet, ikke? Jeg er vild med de der festsange. Det er i dag et vejr med sure tæer. Så når man havde dengang, man var knægt, nu synes jeg bare, det er pissefedt. Ej, det er pissefedt, men det er fedt nok. Jamen, så er vi simpelthen nået dertil, hvor man ligesom kan se, vi kan prøve at tage sådan en her. Og det kan man se, den er nærmest helt glat. Altså nærmest helt smeltet, ikke? Det skal den lige være. Der må ikke være klumper. Og det er der ikke. Og så skal den egentlig bare ind og køle. Skal den smage godt? Chokoladefløde? Ja, det smager dejligt. På køl med den. Og så lige sådan her, den er godt gennemkold. Så skal den piskes, og så er der dessert. Så tænker jeg bare lige, vi klipper, så jeg lige skifter over skålen rundt. Jeg ved, du tager det der med. Skal vi så ikke bare lade som om, jeg tog det op af her, så var det bare, så var det bare iskoldt. Jeg tror, chokoladen er ved at være der. Bing! Så skal det altså sådan her, så det er egentlig bare, altså det bliver bare tykkere, fordi at det netop har stået og blevet koldt. Og så tager man bare sin bedste piskearm på. Og så pisker man bare. Og jeg ved godt, der sidder altid en, der er en i kommentarsporet, hver gang, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men som altid skriver, at jeg altid pisker ting i en firkantet ting. Og det kan man ikke, og han er vred, og alt muligt. I hope you're happy now. Det er jo en fremragende piskeskål, det her. Eller salatskål. Det gode ved, når man pisker sådan her, der er masser af chokolade i, det er, at man skal ikke piske ret længe, før det er der. Og den skal altså bare være sådan helt let pisket. Bare sådan lige kan holde sig selv. Der. Ty. Altså, hvor nemt var det lige? Hvad skal vi lave den i? Den her måske? Bada bing. Så tager man sin creme. Sådan set, den kan lige løbe lidt, hvis den vil.
det skal den ikke. Så har man bare en skefuld af det. Og en skefuld til mig selv. Okay, den blev lille, den der. Hvorfor sagde du ikke noget, Sim? Så tager vi den her crumble. Og det her, det er altså lidt lille smør, sukker og mel. Rører sammen bag, indtil det er sprødt. Bada bing. Bada bing. Bada bung. Og der vil jeg bare sige, prøv at se, at hvis man nu havde skulle have gæster fredag morgen, inden du tager på arbejde, varmer du en halv liter fløde, får du 200 gram chokolade i, sæt det ind i køleskabet. Så på vej hjem fra arbejde, der køber du lige en bakke jordbær, og så bager du den her sammen, måske dagen før eller et eller andet. Så er det altså, så er det altså bare dessert i løbet af no time. Det behøver jo ikke være solbær. Det er bare fordi, at solbær er kongen, hvis man spørger mig. Og fordi de var syltet. Og fordi, at jeg har lavet en video med det før. Så det er pisse nemt, og det er fordi, det er over doven. Og det gør ikke noget. Nogle gange må man godt være doven. Kæft, det er nemt at lave mad. Kan jeg smage? Se om det er noget? Ja, jeg er så vild en sukker for mælkechokolade. Altså, hvis det stod så meget, så skulle der mælkechokolade på alle desserter. Nej, det skulle nok ikke. Man kan virkelig godt lide mælkechokolade. Det smager godt. Så tror jeg bare, jeg vil sige tak, fordi du så med. Tjek opskriften, hvis ikke du kan huske den, inde på vandemamme.dk. Husk at like, husk at subscribe og dele den. Og skriv en kommentar, hvis du har lyst til det. Så smager jeg nok på den. Hej!